er det så Max på SPEN Sportskanalen. Her sidder jeg i min dommer- og kameravogn og skal filme Jakob Stisen, mens han kører på et wakeboard med fuld fart ned af denne flotte Lokesvej. Jeg sidder her, jeg skal lige gøre mig klar, så jeg venter lige 2 sekunder. Og nu kommer vi lige lidt længere op her ved Bjørnens Hule, og nu vil vi gøre stille om til Jakob Stisen. Action! Han skal lige i gang. Nu kommer han. Ja, Ui, det var virkelig ondt. Vi skal have en fysioterapeut. Organes. Mand. Det var fuldstændig sindssygt ondt. Wow, nu har jeg det meget bedre. Wow. Det er verdens bedste fysioterapeut fra Viborg. De har reddet mit ben. Ja, nu står vi så herude for Bjørnens Hus, og nu vil Jakob Stisen igen køre ned af denne stejle, flotte Lokesvejbakke. Nu begynder vi. Nej for satan, der var jo stops. For helvede. Øst. Så kører vi. Ja. Er stærkt. For satan, det går stærkt. Er du sindssygt, det går stærkt? Nej, hvor det går stærkt. Det går meget hurtigere, end man tror. Fuck, jeg tror, han er død. Jesus Columbo. Jakob Stisen er død.